回去的。Jens, så står vi her, 2-0 over Skovshoved. Set udefra, hvordan er I tilfreds med kampen? Ja, vi er fuldt ud tilfreds. Selvfølgelig mest med vores anden halvleg. Første halvleg er for lige, og vi bliver lidt for passive, og de får lov at spille lidt for meget på vores halvdel, men vi kommer ud med et helt andet udtryk i anden halvleg, og scorer selvfølgelig også tidligt, men det gør bare, at vi kan styre den halvleg lidt mere, og jeg synes, der er kæmpe store forskel, og det viser måske også lidt sådan styrkeforholdet i forhold til os og Skovshoved, at den anden halvleg er meget retvisende over for det. Nu er det jo ulideligt varmt igen i dag, og vi har også haft en masse kampe på kort tid og haft en hel uge op til den her kamp. Har det gjort en fordel eller forskel i forberedelsen, at man har haft en hel uge og ikke har været ude at spille pokalkamp eller turneringskamp i midtugen? Ja, det har det. Vi har jo kunnet lade de spillere, som har været brugt rigtig meget, af dem stå lidt over og selv træde ud, når de kunne mærke, at nu begynder det at stramme lidt til. Og det gør bare også, at vi kan prøve at træne nogle ting af, eller prøve nogle ting af, hvor vi ikke skal hele tiden have en kamp med i baghovedet. Så en helt almindelig træningsuge hjælper bare på, at vi kan få spillerne op på 100%, når vi rammer lørdag. Du var selv lidt inde på det med den gode start på en anden. Nu var jeg selv inde i omklædningsrummet med pausen. Der var noget med 5 minutter, højt pres, der gik 50 sekunder. Hvor vigtigt var det mål på det tidspunkt? Ja, super vigtigt, fordi vi har, det er ikke nogen hemmelighed, vi har da haft svært ved at score. Vi skulle bruge mange og store chancer for at score. Og det vi så får sat anden halvleg i gang med et mål, det gør bare, at vi kan tage den, ikke tage den med ro, men vi kan måske være mere kontrollerende, og så skal de længere frem på banen, og det skaber alt andet lige, så skaber det nogle huller, og det skaber nogle chancer. Det var, synes vi var rigtig gode i anden halvleg til at udnytte de huller, og altså, skal vi være kritiske, så skulle vi også have scoret flere mål. Nu apropos midtugkampe, så kommer den her på tirsdag mod FB i pokalen, Københavnerserien. Nu er vi tilbage på sporet i anden division, for så vidt. Nu venter der en ret vigtig kamp, fordi at resultatet, hvis vi går videre, kan være rigtig, rigtig givetigt for Vandløse IF. Hvordan angriber vi sådan en kamp allerede om 3 dage? Ja, jeg skal selvfølgelig ikke afsløre for meget, men vi kommer til at bruge nogle af de spillere, der ikke har spillet så meget. Ingen tvivl om det. Hvordan vi lige gør det, der vi slet ikke snakker om endnu. Vi skulle have overstået den her kamp, men man kan sige, det er en god mulighed for at få nogle minutter i benene på dem, der ikke har spillet så meget. Omvendt også få nogle af dem, som render rundt med småskader, få dem sparet en smule. Men vi tager overhovedet ikke let på den kamp. Den skal vindes, og den skal vindes overbevisende, og vi skal ud og styre den kamp. Men det gør man ikke bare lige. De har alt at vinde, men vi kommer til at prioritere den kamp højt, for vi skal videre. Tak for tiden. Selv tak. Moody, 2-0 over Skovshoved. Hvad er dit indtryk af kampen i dag? Ja, altså, det er jo... Vi står godt på banen i dag. Det er en tung bane. Det var en rigtig sommerkamp, så det kan godt gå langsomt i perioder. Men ellers så, ja, så får vi formået at holde nullet. Og som vi har snakket om derinde, så vil vi gerne prøve at spille op på bolden og holde den. Men altså, så går det langsomt i perioder på grund af deres tung bane. Og så er det som sagt en rigtig sommerkamp, ikke? Lige præcis, og du var også inde på det her med at holde nullet. Der er ikke nogen hemmelighed, at sidste weekend den gjorde lidt nas, ja. også nede bagi. Hvad har fokus været i ugen op til den her kamp? Har det været defensivt, eller har det været offensivt? Selvfølgelig har vi fokuseret på lidt af hvert, ikke? Altså, så har vi har jo haft noget fokus på det defensive, men vi har især haft fokus på at komme igennem midtbanen og kanterne. Og selvfølgelig så... Altså, vi har jo typisk holdt, eller vi har typisk stadig været stærkt defensivt, så altså, det sker en gang imellem, når du spiller mod et hold som sidste uge, som Helsingør, så sker sådan nogle ting. Så der var ikke spillet meget mere end 50 sekunder af anden halvleg, så kommer der 1-0 på tavlen, og Moody på med den sidste fod på. Hvad var det for en følelse, da den er glæde over streg? Det var en dejlig følelse. Det var dejligt at komme på banen, eller på måltavlen igen, efter,
måltørke, hvis man kan sige det sådan, i den første periode. Altså, der har været en del stolper overlægger i starten af sæsonen, så ja, det var hvad kan man sige, en forløsning. Nu er der en kamp her på tirsdag, og hele vejen igennem vores pokal-eventyr, lad os bare kalde det det, så har du nærmest spillet med hver gang. Er kræfterne også ved at være brugt inde i kroppen, også med tanke på, hvordan temperaturen er i Danmark i disse dage? Jo. Altså, man kan godt mærke det på kroppen, ikke? Altså, benene begynder lidt at være lidt tunge, så man skal også begynde at passe på, ikke? Så jo, selvfølgelig, det skal man også lige tage forbehold til. FB på tirsdag i pokalturneringen, hvor højt rangeret er den inde i dit hoved? For os udefra, som kigger derind, så vil vi jo gerne have den her forhåbentlig fede kamp i tredje runde. Men hvor højt rangerer den i truppen? Altså, vi tager ikke nemt på det. Det gør vi ikke. Vi skal ikke undervurdere et hold. Vi har oplevet, hvordan det er at spille en kamp mod et lavere rangeret hold, hvor vi faktisk går hen og undervurderer og taber kampen. Så vi går ind og tænker på... Altså, vi vil gerne vinde den kamp, og vi satser på det, så, og vi vil gerne videre en gang, altså i pokalen, så det er det, vi gør. Tak for tiden. Tak for det.